12 daginstitutioner arrangerede onsdag og torsdag i sidste uge en todages fest ved Bredekærgård. Omkring 500 børn fik lejlighed til at møde børn fra andre institutioner på vel nok en af de sidste sommerdage i år. Onsdag og torsdag i sidste uge deltog ca. 500 børn i en såkaldt todages fest på Bredekærgård. 12 institutioner var med i arrangementet, og første stop på aktivitetsturen var baning af snobrød. Hvorfor har du gul trøje på i dag? Det plejer du ikke at have. Jo. Har du altid gul trøje på? Fordi jeg aldrig var på i dag. Nå. Du kommer fra Lærken, fra børnehaven Lærken? Ja. Har du selv lavet det der? Ja. Nå. Hvordan har du lavet det? Ja. Ligesom alle de andre? Ja. Nå. Ja. Er det så din frokost? Ja. Får du ikke mere frokost herude? Tror du kan blive mæt af det? Ja. Åh, det er godt. Er den ikke meget varm? Den ryger meget. Nej. Nå. Kan man ikke komme syltetøj på? Nej. Nå. Susi, kan du fortælle lidt om, hvad der skal foregå på de her to dage, som I kalder for en todagsfest på Bredekærgård? Det kan jeg i hvert fald. Det er første gang, at vi laver sådan et arrangement her i Ishøj, hvor vi prøver at lave det som en slags festival. Nu er det blevet kaldt todagsfesten, fordi det var over to dage. Og kort fortalt går det ud på, at der skal være en masse aktiviteter, og vi står her i indianerlejren, og jeg er høvding. Okay. Og så kan man så her prøve at bage snobrød, og man kan blive sminket og malet, og der er guldgraverbod, og børnene de vinder præmier. Og så er der hestevogn, de kan prøve at køre i, og der er ponyridning dernede. Og så bagved rundt her, der er store indianertelt, og der er alle mulige aktiviteter, de kan prøve. Vi har blandt andet en skægaktivitet, som hedder skyde aben ned. Det er ligesom ude på bakken med ham der, der sidder og råber, dumme og et eller andet. Ikke? Det gør vi altså ikke her. Her står børnene både i kø for at komme op og sidde, for at blive skudt ned og skyde de andre børn ned. Og det er både fra vuggestuer, børnehaver og alklubber og fritidshjem? Det er det nemlig. Det er alklubber. Nu er der ikke noget, der hedder fritidshjem herude. Men her til formiddag, der er det mest børnehavebørn og vuggestuebørn, der er her. Og så har vi jo arrangeret buskørsel fra Pilemølle, som kommer og kører børnene hjem. De kører dem herned her til morgen og kører de små hjem til middag. Og så henter de store skolebørn, for at de så kan være her. Og nogle af de store skolebørn skal overnatte her også. De har telte med. Så de sover simpelthen hernede til i morgen, hvor festen fortsætter hele dagen. Så har I fået lavet det sådan, at de får et turpas? Ja, nemlig for at holde sådan nogenlunde tjek på det. Vi har indkøbt sådan noget som 1000 is og 1000 runde guldmedaljoner, de kan vinde hen guldgraverboden og forskellige præmier. Så får der ikke er nogen, der prøver to gange. Det er vi nødt til at holde lidt tjek med, ellers så går økonomien helt rabundus, hvis der kommer for mange udefra. Ikke? Så derfor har de et turpas, som de store selv kan passe på, og de voksne passer på for de små. Mange aktiviteter kan de så vælge imellem. Altså, nu står vi i indianerlejren. Der er også en tætlejr og en bakkegruppe. Og ja, det er der. Altså lige præcis herover, der er der, hvor jeg står og høvding her, der er sminkning. Jeg sminker børnene, og det hænger lidt sammen med, at de får et pandebånd på med fjer, og de får en indianerhalskæde. Det er et klip på kortet, ikke? Så det er faktisk tre aktiviteter i en. Og så er der så snobrød. Det får de også lov at prøve en gang. Det er så deres frokost. Ej, det er sådan, at vi har været nødt til at sige, at børnene skulle have madpakker med og drikkevarer selv. For der var ikke råd til det. Og så er der selvfølgelig også et klip med en is. De får en is senere. Og så herovre, eller her i indianerlejren, er der også guldgraverbod, hvor de så også vinder en præmie. Hvad er så din funktion som høvding herude på pladsen? Det skal jeg vise dig lige nu. Ikke? Det er sådan noget som at byde børnene velkommen, når man står her og danser indianerdans. Ikke? Og så er det, at man ikke skal danse og rose så højt, når de små kommer. Ikke? Så løber de langt væk. Og så er der så dem, der kender mig. Hej Susi! Er det dine egne unger, hvad de vil sige? Ikke dine egne unger, men altså forstå mig ret ud fra Bumle, ja, som er her. Vores egen bumlebørn, de sidder her, nogle af dem. Og ellers så har vi delt dem op, sådan, så der er nogle voksne, der har ansvaret for cirka 7 børn hver. Ikke? Så man så går rundt, for ellers er det ikke rigtigt til at holde rede på.
Hvorfor har I ikke lavet det tidligere på sommeren, hvor I var sikre på at få godt vejr? Ja, nu er det jo sådan, så jeg har danset solskinsdans her i flere uger, og vi har bestilt vejret til i dag, ikke? Så det er jo godt vejr, så det var da et dumt spørgsmål. Nå, men tak skal du have. Jamen, de ser ud til at more sig ganske fortrinligt. Der kom et forspand for her for lidt siden forbi. Hvor kører de hen? De kører turen rundt om markerne her. Det er simpelthen, vi har været meget glade for at kunne samarbejde med Bredkærgård, som er meget velvillig. Det er sådan for os at stresse dem af, I lige gennem en tur. Ej, det er jo smadret skægt at køre hestevogn, og det passer jo også til indianerlejene, ikke? Man kan så også få lov at ride på ponyerne. Det har helt bestemte tider. Jeg kan ikke lige huske, men det er klokken 11 og klokken 2, for at alle så får en tur, ikke?